Yesterday, Scavis Elmin Hester. So start a path in okay. Her Moonstar Aden Connemara. So Aden Handy Pisana Aden Halar Silver Vanilla Aden Han Morgan Aden Halar Rose It Blame It Lamel, yeah. Og så det her kokoblod, og det er en friser. Og det her, det er en shir, den hedder Diamond Vanilla. Og det her er jo... wow... Winrish. Og det er en Mustang. Og så har vi den her, det er en halfling, og den hedder Diamond... Darling. Og så Snow Vanilla, og det er en Arabian, det er sådan en araber. Og det her er en Halvoraner, Wild Rish. Og det her er Vanilla Boy. Og så har vi en, en Fuldblod, og den hedder Spring Dreamer. Og så har vi Light, oh my god. Så har vi Light Love, og han var min første hest, og jeg kan faktisk ikke græse på den, men det kan jeg heller ikke på den her, så yeah. Men det var ikke den mindste, jeg klipper det hele tiden. Og så har vi også Mistfall, og det er Norse Reedy's Horse. Og så har vi Snow Eyes, og jeg kan ikke finde noget at udtale den der Lutianer. Men ja, det er alle mine heste, så ja, vi ses bare i min